Hej. I dag der skal vi lave en Whisper Challenge. Her kommer introen. Så er vi klar til Whisper Challenge. Nu finder vi lige nogle høretelefoner. Vi starter med, at det er mig, der snakker til Alberte. Ja, så lad os komme i gang. Så er vi i gang, og Alberte hun kan ikke høre nær. Vel? Nå. Så starter vi. Rød med fløde. Rød og blå. Rød med fløde. Sig det igen. Rød med fløde. Rød med fløde. Yes. Næste spørgsmål. Nej, sig det igen. Næste spørgsmål. Sig det igen. Det er noget nyt. Det var ikke noget. Det var næste spørgsmål, jeg sagde. Jeg er 12 år gammel. Sig det igen. Jeg er 12 år. Jeg er 12 år. Jeg er 12 år gammel. Jeg er 12 om en måned. Jeg er 12 år gammel. Jeg er 12 år. Jeg spiser. Jeg er 12 år gammel. Jeg er 12 år gammel. Prøv lige selv at tage på. Jeg kan ikke høre en dys. Jeg kan kun se noget. Det er også det handler om. Nej, man må godt kunne høre sådan lidt. Nej, man skal ikke høre noget. Nej, det går helt vildt ondt i ørerne. Jamen, det er det, der sker. Det var lige min iPhone 6. Jeg hader Alberte. Jeg hader Alberte. Så. Hey! Så. Nu er det min tur. Vi ses om lidt. Ja, så er det så min tur, og jeg fik... Hvor mange point? Husk nu, du ikke skal snakke så højt, så kan jeg høre det. Ja, men nu snakker jeg højt. Ja, vi ser, hvor mange point jeg fik til sidst. Det kan godt være, han kan huske det, men det kan jeg ikke huske, fordi jeg havde fået. Nå, men jeg starter. Prøv lige, det behøver du ikke sige, for det sagde jeg første gang. Det vidste jeg jo ikke. Jeg hader fodbold. Jeg hader fodbold. Min mor hedder Petrine. Min mor hedder Petrine. Min mor hedder Petrine. Min mors kæreste hedder Anders. Min mors kæreste hedder Anders. Ej, jeg er vild til det her. Jeg er dum. Jeg er dum. Hvad hedder du? Nej. Jeg er dum. Jeg er 12. Jeg er dum. Jeg er 9. Jeg er dum. Jeg er dum. Helvede, altså. Jeg elsker Alberte. Jeg elsker Alberte. Jeg elsker Alberte. Er det? Ja. Jeg bor i et hus. Jeg bor i Åben. Jeg bor i et hus. Jeg giver op, hvad er det? Jeg bor i et hus. Han fik 6 rigtige. Nej, det er mig. Nå, jeg fik alle rigtige faktisk. Jeg var rigtig god til det i forhold til Alberte, ikke også? Du fik ikke alle rigtige. Du fik faktisk kun 5 rigtige. Ja, men det er så også mere dig, du fik 2 rigtige. Eller, gjorde du det? Nej, det Nej, jeg fik 0 rigtige. Nej, Sebastian. Nå.
det var alt for denne gang. Husk at abonnere, se mere, subscribe. Jeg laver snart en Ha' det godt!